Hvor gammel er du egentlig? Hvor gammel tror du? Mormor. Det er kun et par dage. Hvor er din mor egentlig henne? Hvad ved du? Har du lyst til at mødes en dag? Du skal ikke vide alt. Jo, det skal jeg faktisk. Hvor kender du egentlig ham Arven fra? Men ham kender jeg heller ikke. Hej, det er Camilla. Jeg kan ikke lige tage telefonen, men hvis du lægger en besked, så ringer jeg tilbage. Stop. Hvor kommer de penge fra? Vil du virkelig gerne vide det? Med hænderne, det er sjælens spejl. Hvor har du været? Kan du ikke lide mig? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Jeg afslører dig altid.